Det her har jeg faktisk rigtig glædet mig til at vise. Udover vores ejendom, hvor vi laver naturpleje rundt i Vejle Ådal, så har vi købt den her ejendom, hvor vi vil lave til, det kommer til at hedde Videnscenter for Holistisk Management, og den her Spangmosegård. Og jeg vil lige prøve at meget kort præsentere det. Der er cirka 24 hektar her. Der er et stuehus, hvor vi bruger som kursister og vil lave til Airbnb. Så er der en lille lejlighed, den ene 4-længet. Og herovre, der skal vi have, der er værkstedet. Og herinde bagved, der skal faktisk være malkekøer og et lille mejeri. Så har vi den ene ende, har vi kursuslokalerne, og i den anden ende har vi en lejlighed mere. Jeg vil lige prøve at vise inde i kursuslokalet. Ind i gangen her. Herinde vi har kursus i holistisk management, men også vi kan bruge det til at andre grønne foreninger, noget hvis de mangler et kursuslokale eller et sted at mødes. Lige ved herude, der får vi lavet toiletter, vi er ved at lave, og i den anden side kommer der et lille tekøkken, som man lige kan bruge, men det kommer der mere om. Selve ejendommen, der er 22 hektar, der kan dyrkes. Der er ligesom et oversigt over det her, og dem vil jeg dele op som et regenerativ landbrug og køre meget med holistisk management, hvor vi prøver at vise, når det bliver rullet fuldstændig helt ud, hvad det kan bruges til. Ideen er, at der bliver lavet 30 små rundfolde, eller små, de er cirka på en halv hektar hver. De kommer til at, foldene hænger sammen 3 og 3. Her kan vi se 1 A, B og C. Så er der en polytunnel her, der kommer ligesom til at hænge sammen med. Så skal vi har vi et sædskifte, hvor vi har grise og gæs og kreaturer med inde i sædskiftet, hvor vi flytter dyrene rundt. Alt det her vil jeg komme meget mere tilbage til, men nu der er så ligesom de her marker hænger sammen 3 og 3, og der er så ved hver eneste af dem, der er der polytunneler. Og der starter man med, her fra mark 1 af, så tidlig forår, så kommer grisene ind, er en uge i hver mark, samtidig med, at de bor inde i polytunnelen. Så bliver det rykket. Når de så har været 3 uger, så går de så videre til alle toerne, er der inde i 3 uger, og så videre. Når de så kommer hele vejen igennem ned til markerne nummer 10 hernede, det er lidt anderledes, fordi der er lige lidt for at få hjørnet udnyttet. Så er de slagteklare. Så det ryger igennem et hold igennem 250 grise. Så er der hvor de har gået, der bliver der så sået korn og grøntsager og forskellige ting, lidt afhængig af hvad tid på året. Det her korn, det er vores gæstene. Vi ser rundt om hele ejendommen, der er der faktisk 2 rækker frugttræer. Og nu der er faktisk over 1 kilometer, 1,2 kilometer lange, så sådan 2 rækker hele vejen rundt om ejendommen, det er faktisk 3 hektar frugttræer. Der har vi gæs til at gå nedenunder frugttræerne, og når de så når hen til, det passer med, når de kommer rundt, så er de hen til august, så kommer de ind i de folde, hvor grisene har gået, hvor vi har sået korn efterfølgende, så høster gæstene korn, og når de har været igennem de marker, hvor der er korn i, så er vi hen ved jul, og så er det slagteklare. Imellem alle markerne, der er der arealer A, B, C, D hele vejen igennem op til U. Det vil sige, der er cirka 21 arealer. Der skal vi have permakultur. Og de forskellige arealer, altså permakultur, det er sådan blivende frugter og bærbuske. Og her er sådan lidt alt, hvad vi skal have lavet i alle de arealer. Inde i polytunnelerne, når den første bliver efterladt, det er der i start marts, så vi kartofler. Den næste bliver efterladt der midt i april. Så har grisen ligesom gødet dem op, og så
kører vi ind med grøntsager og grøntsager, og når vi kommer lidt længere hen på året, så kan vi, nogle af dem, der ikke bliver brugt lige hurtigt, det kan nå at have et hold kartofler, inden grisene kommer ind hen i juli måned, og efter grisene har været der i 3 uger, så kan det så sås grøntsager. Så det er lidt planen. Og til at styre det, altså den måde, og det er jo egentlig den måde, holistisk management er bygget op på. Jeg er ikke helt færdig, men der har vi det her græsningssystem, hvor vi har månederne, og så har vi alle de runde marker, dem har vi ned langs her. Så vi starter 1. marts i mark nummer 1, så er der grise, og efterfølgende bliver der så korn. Så kan man følge, hvordan grisene sådan hele vejen kører igennem alle markerne og ned. Indimellem nogle af de andre marker, der har vi så køer. Jeg laver et samarbejde med en som hun kommer, skal have en 5-10 køer herinde, og vil lave lille mejeri og oste her. Og når nu, og der kan køerne så være inde i de forskellige marker, hvor græsset er. Så vores gæs, de går rundt, de kommer herhen midt i juli, der kan vi se, der kommer gæssene ind, der kommer de, efter de har været rundt under træerne, frugttræerne, så kommer de ind og gør markerne færdige. Alt det her, jeg tænker egentlig, at jeg vil lave sådan en video om ugen, fordi alt det her skal jo etableres. Vi har købt den her, overtaget 1. januar, og familien, der både har flyttet ud 1. april, så nu er vi gået i gang med at skal etablere alt det her. Men vi må ikke have dyr på før næste år, så jeg kan ikke rigtig vise så meget det nu. Men jeg tænker at lave sådan måske en gang om ugen, lave en video, hvor vi lige optager, hvor vi er i gang med et af projekterne eller noget. Så kan man, hvis man har lyst, så lægger jeg det egentlig ind på YouTube, så man får sådan en kanal, man kan følge derinde. Og ellers så er vores sædskifte, netop fordi vi har 10 marker, året efter, så rykker dem, i stedet for at man starter i nummer 1, så starter man i nummer 2, og så kører det egentlig i samme system, det er bare rykket et år. Så det giver sådan et sædskifte over 10 år, hvor vi igennem, altså i de første marker, i første år har vi vårsæde, så kommer der nogle grøntsager, og vinterru, og slutter af med hvede. Men det svarer nogenlunde til, at vi har cirka en tredjedel korn, en tredjedel grøntsager og en tredjedel græs. Så producerer vi ca. 500 gæs og 250 slagtesvin, og har en 5-10 køer med inden, som går og selvfølgelig laver mælk og går med deres kalve også. Alt det vil jeg prøve sådan at vende tilbage hen over tid. Men ideen er, at par 20 hektar får vi en rigtig stor produktion. Vi vil, der skal være nogenlunde, så det kan give til en ansat, en løn til en ansat. Så tænker vi også, at vi vil have lave sådan nogle abonnementer, hvor hoteller og restauranter kan komme ud, så når de så ved, så kan de få en sms, når nogle af alle de her ting er klar. Og så kan de komme ud og plukke og hente og høste, sådan at man kan sælge et vist antal abonnementer per år. Så det er selvfølgelig med til at skabe en indtægt også, og det letter jo vores arbejdsbyrde. Men det var sådan lidt ved Spangmosegård, og det er netop, altså, hvor vi underviser i holistisk management, og derfor kommer ejendommen til at hedde altså Spangmosegård Videnscenter for holistisk management. Men jeg følger op med nogle videoer senere hen. Hej.